skal jeg lige lave en sinusdefinition. Yes. Det gjorde vi ved at gøre vi ved at lave en linjesikring. Og det har vi så indtegnet her, og nu afsætter en vinkel på 45 grader i forhold til første akse. Så den er den her første akse. 45 grader. Sinusvinkellinjen på 45 grader findes nu ved at gå vandret til venstre i forhold til det punkt, som vinkellinjen rammer enhedsvinkeln i. Der. Gå vandret til venstre. Kom her. Afstanden herfra det her punkt og ned dertil er sinus til vinklen 45 grader. Altså det her. Ja, sinus til 45 grader. Yes. Der er sinus i der. Nu skal vi så bevise cosinus. Først igen tegner vi en linjesikring. Bum. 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 Og så afsætter vi igen en vinkel på 45 grader her i første akse. Bum. I der. Cosinusvinklen 45 grader findes nu ved at gå lodret ned i forhold til det punkt, som vinkellinjen rammer enhedsvinklen i. Så hver gang går vi nedad. Og det der punkt. Afstanden herfra, ja, den afstand er nu cosinus til 45 grader. Ja. Vi tager bare tanket helt til sidst og går direkte over til cosinus og nogle sinusrelationer. Vi starter med nogle sinusrelationer. Det viser sinusrelationer, det er her. Yes. Så skal vi så sætte arealet af en kort trekant ind i den her ligning for at få det vist. Det gør vi således. Der. Så for at forkorte det, dividerer vi en halv gang A, gang B, gang C, alle tre ligheds, eller under alle tre dele af ligningen. Således her, tager man den sammen, må man ikke forandre mig. Skriv det igen. Og så dividerer vi så med en halv gang, en gang, vi kan se under alle. Det er ligningen.
Yes. Og så er derfor, og nu, hvis vi vil så på kortet, har vi nu stået tilbage. Sinus til vinkel C divideret med C og ligeledes sinus til B divideret med B og sinus til A divideret med A. Det var så beviset for sinusrelation. Skal vi direkte over til kosinusrelationer. Og der har vi så en kosinusrelation her, som hedder CN minus AN minus BN er lige med. Jeg kan se, hvor det står det. Ja. Lige med AN plus BN minus 2AB gange cosinus til C minus AN minus BN. Ja. For at forkorte det her, der ja, det er faktisk en del af forkortningen. Vi fjerner dermed de her to, så det kun står, så det kommer til at stå det her. Ja, så kommer det til at stå det der. Og til at sætte det der, vi har trukket de her fra her. Så for at fjerne de to A og B, dividerer vi det her med 2 AB på begge sider. Med minus 2 AB på begge sider. Og så får vi så minus 1 gange CN minus AN minus BN. Divideret med minus 1 gange minus 2 AB. Så er lige med 2
sinus til C. Og det gør vi, fordi vi har fjernet til minus 2ab her, og vi har taget 2a minus 2ab her, så det kommer til at sidde det her. Og sidst så har vi så cosinus til C. Så er vi lige med minus C i anden, plus A i anden, plus B i anden, divideret med 2 gange A gange B. Og så til sidst, så har vi kaldt, sætter vi bare op, og så får vi cosinusrelationen. Cosinus til C er lige med A i anden plus B i anden plus C i anden divideret med 2a b. Til sidst vi kommer tilbage til tangents, som vi ikke fik lavet før. Nej, det kan jeg sgu ikke. Sluk.